No one is like... Keep rolling. De skidtigste dage i december engang. Verdens bedste danske styrker sætter køberen i gang. Siger det i december, og det var der. Jeg er så klam, jeg er så klam, så klam, så klam. Nå, Bjarne Madsen, Socialdemokraten. For sent på gerningsstedet igen, siger jeg. Jeg har fundet alt, hvad der er at finde derinde. Ja, Herman. Hvordan kan du nu også være så sikker på det? Jo, det siger jeg dig. Jeg har gennemledt enhver krog med denne klud. Overalt. Ja, vi har nu efterhånden også fyldt godt op med beviser, kan jeg love dig. Nå, ja. Jeg tror dog, jeg har flest. Ja, eftersom du siger det, kunne vi måske ende som et godt team og få stoppet denne psykopatiske morder. For du ved vel, hvem han er, ikke? Du siger noget, Bjarne. Du har en næse for journalistik. Det har jeg nu engang altid sagt. Vi slår pjanterne sammen. Ja. 3 hjerner arbejder jo altså bedre end henholdsvis 2 og 1 og... I alt. 1 og 2 og... I alt. Ja, præcis. Ja, og 3 nu. Ja. Vi går. Ja. Vi går. Ja. Du må ringe, hvis du finder ud af noget. Ja. Ellers. Når vi snart kommer videre med den her sag. Jeg håber, at Herman finder nogle spor. Han var jo... det er ved telefonen der. For satan. Hallo, Herman? Jamen, goddag. Nå, gløgg-entusiasterne holder landsmøde. Okay. Jamen, ja, og det mener du er til bord? Jamen, ja, selvfølgelig. Ja, vi tager dig ud. Ja, ingen tidsspil. Lige med det ondt. Farvel. Lad os komme afsted. Velkommen, mine brødre, til dette årlige møde i gløgg-entusiasternes loge. Det er forklageligt, at så mange af vores medlemmer på det sidste har mistet livet. Men det årlige møde skal jo holdes. Så løft jeres gløgkopper. Skål og skide der med det. Ja. Det er gløgg. Ren gløgg. Det er godt. Fisse, fest. Fissefest. Vi sidder bare og snakker. Ja, så der gløgg. Kom snart. Hej venner! Hej, gamle jæs. Så bliver det jeres tur. Jeg skal have alle jeres gløk. Ikke tale om. Jeg skal bruge jeres gløk til at fuldføre min plan. Med den gløk vil jeg fremstille et dødens gløk. Og så vil jeg oversvømme hele universet. Ja! Så nu smadrer jeg jer. Nej! Det gør jeg gør.
drenge. Åh! Herman, det er fandme godt at se dig, mand. For helvede, der er borte løs. Det er godt, du er her. Ja. For ellers. Vi skal slippe væk! Så du det? Herman er med på den. Han er ond. Vi må straks tage affære.